TV2 præsenterer igen årets internetjulekalender. Følg de tre funky fyre Slim Slam og Slum, julesilene Dit Datter Dut og Karatekongen Pensionistvend alle dage i december. Helt frem til år 2000. Jo tak! Og hver eneste dag kan du igen, ligesom sidste år, vinde masser af julegaver. Gå ind på jul.tv2.dk. Det er altså bare for frækt.